Det må være mange år siden. Det kan jeg ikke huske. 10 med mormor eller et eller andet, tror jeg. Hvordan har du det med, at dansk musik den langsomt dør? Det synes jeg er ærgerligt. Det er en del af dansk historie. Det må da godt være noget mere af. 413 og så videre. Det synes jeg godt, der må være lidt af. Tak for det. Dit navn og din alder? Nana og 18. Hvornår har du sidst været til en dansktop-koncert? Det vil sige med Dina eller Rasmus Sebak eller Line eller hvad? Eller Birthe Kjær eller Candice eller den genre? Har aldrig været. Hvad siger du til, at dansktoppen den langsomt vil uddø? Det er ærgerligt. Men de bliver jo ældre, så det er lidt naturligt, tror jeg. Hvad er dit navn og alder? Jeg er William, 18 år. Okay. Hvornår var du sidst til en dansktop-koncert? Det kan jeg ikke sige, tror jeg. Måske det har været lille. Jeg tror ikke, jeg har været til nogen af. Hvem tror du, det var, ja, det var med? Nok mine forældre. Bedsteforældre. Noget i den stil. Noget. Ja. Hvad synes du om, at dansktoppen den er langsomt ved at uddø? Altså, det vil lave lige for dem, der lytter til det. Men det er ikke noget, der rører mig, må jeg indrømme. Sådan. Ja. Du tænker, det skal nok gå alt sammen? Ja, jeg tror, det går alt sammen. Og så er det jo godt, at man stadig har de gamle CD'er derhjemme. Jo. Så man kan altid... lyt, hvis man savner det. Tak for det. Nå, hvad skal jeg sige? Hvornår var I sidst til en dansktop-koncert? Det er 15 år siden. Johnny Reimer, Bakken. Og var det en god koncert? Ja, jeg husker den ikke som sådan helt tydelig, men som sådan noget mormormusik. Meget hyggeligt. Ja. Hvad med jer andre? Hvornår har I sidst været til dansktop-koncert? Jeg tror aldrig rigtigt, jeg har været. Det er sådan lidt nyere dans, sådan noget danser med drenge og sådan noget. Det er måske lige sådan en lidt nyere ting, men det var ret fedt. Ja, der er god musik, folk kan synge med på det, og det, sådan, det skaber en eller anden tradition omkring sådan danskhed. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Ja. Der er flere, der mener, at dansktop-genren stille og roligt uddør. Hvad tænker I om det? Det tror jeg ikke, den gør. Jeg tror, der er noget andet, sådan noget med Dina og Rasmus Sebak. Rasmus Sebak, ja. Det bliver det nye dansktop, så. Ja. Eller sådan. Ja, og man hører da stadigvæk ret gamle numre til sådan ungdomsfester. Det kan godt være et tema, der bare kører. Ja. Altså sådan noget 50'er, 80'er. Ja. Perfekt. Tak for det.